Hej Ib, kan du forklare mig, hvad metaller er? Hvad er metaller? Ja, det må vi spørge hr. kloge Einsteinovic om. Metaller er... Man kan kende metaller på, at hvis man skraber lidt på dem, så får de metalglans. Og hvis man sætter elektricitet til dem, kan de føre det videre til noget andet. Og hvis man brænder den i den ene ende, bliver den også varm. Meget, meget, meget varm i den anden ende. Nå, nu forstår jeg. Ved du så, hvad massefylde er? Nej, hvad er massefylde? Ja, Dr. Einsteinovic, fortæl os det. Stop. Hej, jeg vil gerne forklare noget om massefylde. Massefylde er, hvor meget der er af det. Så ligesom 1 kilo guld og 1 kilo fjer, det vejer det samme, men 1 kilo fjer, det fylder jo mere end 1 kilo guld. Det er massefylde.